Bjørn. Og mit navn er Busk. Tilsammen har vi 39 års erfaring i overlevelse i den danske natur. Det her er instinkternes oprindelse. med Bjørn og Busk. Ild handler ikke kun om at tilberede det mad, man finder. Det handler både om at kunne holde varmen og overleve. Det handler også om at få moralen op. Det vigtigste, du kan gøre, det er at holde modet op. Hvis først du mister modet ude i en kold skov, uden mulighed for at finde hjem, så er du så godt som fortabt. Når man skal starte et bål, så er det ikke lige til i en våd skov. Bark fra et birketræ er rigtig godt til at tænde op i. Der er ikke nogen birketræ her omkring, men vi har fundet noget tørt græs. Hvis man tager de steder, hvor det ikke er i kontakt med jorden, så det ikke har suget alt væsken fra det våde mos, så kan man se, hvor tørt det er, næsten ligesom hø. Det er rigtig godt til at tænde op i også. Så det vil vi lige samle en del af. Jeg har fået samlet noget af det her til at tænde op med. For at holde bål kørende, vil vi også have nogle mindre kviste. Døde træer som det her er også tørt, og dermed godt til at tænde op i. Samler lidt flere kviste her, og så bevæger vi os lidt længere ind, hvor vi er i læ fra vinden. For jeres skyld vil jeg prøve at lave bål herpå, så I nemmere kan se, hvad der foregår. Det er vigtigt at bygge bålet godt op. Starter med at lave en form for en lille rede af det let brændbare materiale. Nu tænker I nok, hvis jeg er faret vild ude i skoven, så er det ikke sikkert, at jeg har en lighter. Men det behøver du ikke. Hvis man er ude på vandring eller på camping, så er det altid vigtigt at have nogle ting med sig. For eksempel en lommelygte. Både til når det bliver mørkt, men også til når man skal starte bål. I en lommelygte, der er batterier. De batterier kan vi faktisk bruge til at antænde bålet med. Jeg tager et helt normalt lille batteri herfra. Lægger jeg lige klart her. Mens jeg putter lommelygten i lommen igen. For at kunne bruge strømmen fra et batteri at tænde op med, så skal man bruge endnu en ting, som er essentielt at have med, når man er ude at vandre. Nemlig ståluld. Lad mig lige få det frem her fra inderlommen. Jeg gemmer det i min inderlomme for at sikre mig, at det ikke bliver fugtigt. Tager vi en lille smule af det her. Det er nemlig af metal og let strømførende. Det kan være lidt svært at få gang i stålulden. Jeg har nu taget de samlede 3 batterier fra min lommelygte. Sætter jeg på her og her. Som I kan se, når jeg sætter det der, så kommer der lidt gnister.
Det kan tage rigtig lang tid at få ild, men man bliver nødt til at blive ved og blive ved. For ild, det er altså forskellen mellem liv og død. Jeg tror sgu ikke, du får ild til de her åndssvage nogen her. Se, hvor mange gnister vi får. Godt så. Godt så. Se, skam. Oh my god. Det var lidt for besværligt, og vi fik ikke gang i det. Vi er derfor ude og lede efter birketræsbark, da det vil gøre det meget nemmere for os at få startet vores bål. Vi er nu kommet tilbage, efter vi har fundet noget birkebark. Birkebark, det er meget let antændeligt på grund af de olier, der er i træet. Nu lægger vi birkebarken ned blandt det, vi har lagt frem her. Og så vil vi prøve igen at antænde. Jeg er ude og lede efter proviant til natten. Tilfældigvis herhenne har jeg fundet en speciel skovurt. Persille. De er fyldt med vitaminer. Og samtidig kan de være med til at krydre vores bønner. Jeg har brugt lang tid, og jeg kommer til at svede. Det kan være farligt at arbejde hårdt, når vi er i kulden her i december i minusgrader. Sveden kan nemlig fryse direkte på ens hud, og det kan være lige så livsfarligt som ikke at have ild. Jeg har nu været ude og finde noget mere birk til at optænde med. Og så har jeg taget et lidt større batteri fra vores kameraudstyr. Det er nemlig et 9 volts batteri, så der er lidt mere styrke i det. Nu kan se her, tager jeg stålulden, skiller det lidt fra hinanden, så det ikke er så kompakt, så ilden bedre kan ånde. Jeg lægger det nu her nede i birken, og så dupper jeg med batteriet. Så. Har man noget? Sæt. Kom nu op for helvede. Jeg tror, det er for vådt, det her birk her. Det er simpelthen vådt. Vi kunne desværre ikke få tændt ild, men til gengæld fandt vi noget mad. Som vi ser hernede under vores lille bål, har vi en god proteinkilde. Rigtig lækker. En god regnorm. Hov. Jeg har hørt, de smager lidt ligesom kylling. Jeg
Spørgsmålet er, om vi skal finde ud af det her på instinkternes oprindelse. Om det er noget, der er spiseligt. Spiser den. Jeg er fandme Bear Grylls. Fuck det. Jeg har sat med Bear Grylls. Du er Bjørn. Jeg er Bjørn. Velkommen til instinkternes oprindelse. Klokken den er ved at være ret mange. Bjørn han har lagt sig ind i vores shelter. Vi har bygget prøver og se om man kan få noget søvn. Jeg forsøger mig stadigvæk med at få gang i et bål. Både for at vi kan få varmen, men også for at holde rovdyr væk. Så. Endelig. Endelig fik vi ordentlig gang i stålullet. Nu må vi skynde os at få det brugt. Bjørn? Nej, ja, det skal ikke eksplodere. Ej, hvad noget. Den griner. Fuck, det brænder lidt. Skal jeg sætte den her? Nej, det kan den ikke. Okay, vi venter. Så vælter jeg det, og så sætter jeg den. Så skal vi lige åbne det helt. Jeg tror, det er fint. Det er lækkert at lave mad over bål. Nu kan vi krydre vores bønner med det friske persille, som Bjørn han var ude at finde tidligere. Så har jeg lige min trofaste lommekniv, som jeg kan spise det med. Det er vigtigt at få et stort aftensmåltid, så kroppen kan vedligeholde energien, mens du sover ude i kulden. Det er rigtig godt, at vi fik gang i bålet, så vores bønner også er varme, så man får varmet kroppen godt igennem. Klokken den er... 2, 3, vi ved det ikke helt. Vi har ikke noget ur, men vi blev vækket af ulvehyl. Som I kan høre i baggrunden. Desværre så er Jeg tror muligvis også, der er en bjørn. det kan vi risikere. Desværre er vores bål gået ud. Vi er løbet tør for tørt træ. Bål og ild, det skræmmer rovdyr væk. Så vi er lidt Det er en lang nervøse. nat. Det bliver en rigtig lang nat. Fuck, det smager dårligt, mand. Den knaser helt vildt. Det er fordi, der er jord i. Ej, Ej, nej, nej. det er lækker. Ej.